Leder du efter farebruder? Jeg leder efter din tidsmand, men jeg kan ikke finde den. Åh, for satan! Nej, jeg har ikke flere bandages. Hjælp mig! Åh, fuck! Jeg bløder. Det er lidt en dårlig taktik. Hjælp mig ned. Okay, fint. Hvor er du? Ja, hjælp mig! Ja, jeg skal nok hjælpe dig. Kom on, hurtigt. Jeg skal lige dernede. Kom on! Så, andet knæ. Ja, så, jeg har ikke længe. Skal så penge til bakken, jeg kan ikke dræbe ham. Jeg kan ikke fucking ramme ham. Nu er noget med at Hold kæft, Nia. Hvem har givet den der? Du må ikke have en sixpence. Den er ikke. Kom her. Endelig, man. Slås, eller hvad? Jesus. Fuck, han er hurtigt. Shit, fuck, det er så sjovt ud. What the fuck? Hvorfor? Han er kraftstyle med hurtigt, han er efter os, Dave. Du har fandme løbet lang tid. Vi må ind og frelse ham igennem herrens mægtige kraft. Gå væk. Vi har taget hurtigt hans med. Jeg skal have noget gear. Nu døde han. Det er nu. Tæsk ham. Tæsk ham. Tæsk ham. Men ved du hvor der er en... hvor var det der var en... Jeg venter lidt. Hvad siger du? Stop nu, ja. Det er bare for sjovt. Jeg mener... Hvad har du brug for? Åh, fuck! Din fucking psycho! Kan du fucking lære det, bitch? Nu er du død. Okay, jeg er ikke død. Jeg er han... Du fucking smadrede mit hoved med det der baseball der. Du slog mig, jeg blev nødt til at forsvare mig selv jo. Hey Jørgen, hvad laver du? Hvorfor ligger du der? Hvad laver du? Hjælp mig! Kan I finde en EpiPen til mig? Jeg kan lige, du bare ligger og død. Snakker til os. Wow! Han er liv! God. Gå ind i hospitalet alene. Skal mit meth. Dan, han har et våben. Vi bliver nødt til at dræbe ham. Disinfectant spray. Nej! Dræb ham! Kom herhen. Så jeg lige en eller anden What the fuck? Shit! Hvor fuck er I henne? Er I på hospitalet? Ja. Eat the banana. Hey, you eat my banana, bitch. Er der nogen, der kan hjælpe mig med den her zombie? Den er lige i hælene på mig, du. Nej, det er der ikke. Den er sgu lidt farlig. Jeg har fået ham! Dræb ham! Åh, for satan! Hvad? Du fucking rør mig ikke, jeg smadrer dig. Jeg hopper ud fra bygningen, hvis du ikke går væk. Kan vi ikke kravle ned? Okay, jeg har fundet en god bog. Jeg skal nok læse den til, hvis jeg stopper med det der. Ikke for at Karl giver mig. Jeg bliver nødt til at dræbe ham, fordi han er sindssyg. Nej, han er ikke sindssyg. Det er dig, der slår ham ned. Du smadrer mig med baseballbat. Det er dig, der lyder mest sindssyg. Vi kan sikkert heroppe. Det er levende, din lille faggot! Nej, der må være. Gå væk. Lad ham være. Nej! Han er med i banden, du må ikke gøre det. Jeg ramte dig lige i hovedet. Hænderne op. Dit fucking svin, du har fået mig en banan, jeg er syg! Nej! Åh, for satan! Hvad sker der? Jeg er fucking besviget. Nej, bandage mig. Jeg skal nok bandage sig. Kom her. Ikke sådan løber fucking langt væk. Der kommer en zombie! Jeg bliver nødt til at løbe! Fucking røvhul, kom tilbage. The racks are completely ruined. Nej. Dit svin. Jeg har bandage. Dræber dig! Hvad for nogle rounds skulle du bruge? Det ved jeg ikke. Jeg har fundet nogen. 22 eller andet. Men tag den der væk. Tag den væk først. Fuck, jeg sulter. Ja. Okay. Okay, Jeg har den. Hvor fuck er der noget fucking skørt? Fucking hjælp mig. Fucking hjælp. Jeg dør lige om lidt. Min pistol frem, altså tag den med rov. Vel, jeg skal lige tjene på den. Fucking hjælp mig, mand! Kom nu! Ja, alle ting til... Kom nu!
Det finder mig ikke i det der. For satan! Det finder mig kraftedeme ikke i. Hvad fuck gjorde han? Skød mig. Finder mig kraftedeme ikke i, at du der slår mig. Skød mig lige i ryggen lige før. Nu skyder du mig i hovedet. Kraftedeme ikke. Jeg håber, du har optaget det.